Og som vi ser, der er jo forskellige taktikker. Det gælder jo om at være så tæt på målstregen, når klokken ringer, men det gælder omvendt også om at ikke komme så tæt på målstregen, at man bliver nødt til at køre over målstregen for ikke at falde af cyklen. Så altså forskellige taktikker her på rytterne, som nærmer sig målstregen. Med det samme, at rytterne lige er nødt til at sætte fod ned, eller nødt til at klikke ud af pedalerne, eller på anden måde måske holde ved en bande for at undgå at vælte, så bliver det altså sendt ud, så er man elimineret. Og der er som sagt ikke noget fast tidspunkt, hvor klokken ringer på. Det er altså en afgørelse, som kommer. Og det kan overraske rytterne lige så meget, som det kan overraske tilskuerne. Vi ser her rytterne i fin stil står og gør det, som man kalder en trackstand, altså at stå stille på cyklen, læner vægten til den ene side og bruger banens hældning til at holde balancen. Og der ser vi altså, at Niklas Pedersen fra Team Lander Bank, han var nødsaget til at klikke ud for ikke at vælte. Det betyder, at han er elimineret fra den længste omgang, kører banen her. Mens Michael Berling, han hopper rundt på baghjulet. Og også Jakob Mørkøv har været nødt til at bruge sig i midler, der ikke tillader, og derfor kørt ud. Vi ser altså forskellige teknikker og forskellige taktikker. De ryttere, som måske ikke er så gode til at stå stille på cyklen, de vælger i stedet at køre lige så stille frem mod stregen, mens de ryttere, som altså mestrer at stå stille på cyklen, de stiller sig så tæt på stregen som muligt. Vi ser også, at cykelklubbens lokale formand, Johnny Frank, er trukket i tøjet. Han står her øverst på banen og prøver at holde balancen. Så Jakob Albertsen ude, han kunne heller ikke holde balancen længere, og det betyder så, at de stiller, de får decimeret feltet, som nærmer sig stregen. Så er spørgsmålet, hvornår klokken ringer. Yes, og så var næste rytter ude, det var rytter nummer 15, Mads Rudnikov, som kom over stregen. Og også Niklas Eberhardt var nødt til at krydse stregen, og dermed også ude af konkurrencen. Så begynder vi så endnu. En spændende lyst her blandt de resterende ryttere, hvem der kan holde balancen længst tid, men vi har hoppet rundt på baghjulet i et forsøg på at holde balancen. Florian Schneider kunne ikke være med længere. Michael Larsen er også nødsaget til at køre ud, og så også Mikkel Skovgaard er nødsaget til at køre ud, og så begynder feltet altså at være mindre og mindre. Johnny Frank tager fat i banden, takker af for denne gang. Også nødsaget til at køre ud, og Rasmus Kleemann bevæger sig fartroende tæt på startstregen her, også nødsaget til at køre ud nu. Og så er det jo klokken ringe, det betyder, at vi har en spurt over i en omgang. Det er altså rytterne, der er i gang her, umiddelbart ser ud til, at det er rytter nummer 21. William Rimkrat Milowski ligger forrest lige nu med en imponerende spurt, som i hvert fald sætter de andre noget på baghjul. Det er noget af en mølle, der bliver trådt der allerforrest fra William Rimkrat Milowski, som altså med stor afstand ser ud til at vinde den her spurt her. Umiddelbart det er en meget, meget tæt afgørelse. Og med andenpladsen, der bliver vundet rytter nummer 11, Martin Frank, og så ser det ud til, at det bliver rytter nummer 12, Daniel Hartvig, der tager tredjepladsen. Men altså en speciel disciplin, som vi har kørt her. Og rytter nummer 21, William Rimkrat Milowski, må godt køre over til langsiden med det samme og modtage en præmie. Så. Og samtidig med, at vi har præmieoverrækkelsen her, mine damer og herrer, skal vi starte med at give vinderen i aftenens længste omgang en hånd. Så må U11 og U13-feltet godt begynde at gøre sig klar til deres